Medier som Newspeak, Folkets Avis og 24 Nyt er andre af de større spillere på junkmarkedet. Og lad os se lidt nærmere på den sidste, 24 Nyt. De startede i 2017 og har siden starten blæst til kamp mod den etablerede presse og vil, jeg citerer, nuancere mediedebatten, som er lukket hermetisk i et venstre-radikalt, globalistisk og multikulturelt ekokammer. De har så flere gange fået lukket deres Facebook-side senest tidligere i den her måned, ifølge Facebook på grund af ikke-autentisk og vildledende adfærd. For eksempel har 24 Nyt angiveligt købt sig til likes på Facebook og dermed gjort sig kunstigt større på mediet. Og lidt ligesom den korte avis, så er 24 Nyt også meget dygtig til at hive ting lige ud af røven og så bare lægge det op som nyheder. Eller, som to eksperter har beskrevet det, der er eksempler på både misvisende overskrifter og vinkler, mangelfuld dokumentation, fordrejede fakta samt kommentarer forklædt som almindelige artikler. Med andre ord, skrald. Men hvem læser så nyheder på 24 Nyt? Ja, det gør blandt andet pensionisten Jan Roland. For Jan Roland er det vigtigste, at det han læser passer ind i hans billede af verden. Ja, når jeg læser det her, så danner jeg mig mit eget indtryk. Passer det ind i min verden? Og hvis ikke det passer ind i min verden, så tror jeg ikke på det. Ja. Nøglen til at læse de her alternative medier er ganske simpelt. At tage din kritiske sans, og så kyle den direkte i lokummet, og så trække op. Og så lige trække op en ekstra gang, så den ikke vender tilbage senere. Og så finder du bare på dit helt eget verdensbillede, præcis sådan som du godt kunne tænke dig det er. Uden nogen former for fakta. Men personligt, så vil jeg dog gerne have bare lige lidt mere fakta om 24 Nyt. Så jeg prøvede at få et interview med deres chefredaktør André Rossmann. Men det var ikke så lige til. 24 Nyt, de opererer fra hemmelig adresse, så jeg var nødt til at starte på telefonen. Og det gik, hvad skal vi sige, mellem. Det er André Rossmann. Må jeg stille dig et par spørgsmål om 24 Nyt? Jeg sidder på DR2 og ved at lave et program om alternative medier. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med dig. 24 Nyt. Vi lader ikke tale med DR2, eller DR. Nej. Jamen 24 Nyt, de vil simpelthen ikke tale med DR2 eller DR. Men som I kunne se, altså, så har jeg jo talt med André Rossmann. Problemet er bare, at André Rossmann insisterede på, at jeg kun måtte bruge det ene citat, vi lige har hørt her. Men bare fordi han ikke vil tale med mig, så kan I jo godt få lov til at høre mig tale med ham. Goddag, André Rossmann. Det er Huxi Bak fra DR2. Forstyrrer jeg dig? Det er da en mærkelig redaktionel politik, når man er et medie, er det ikke? Jamen André, der kan jeg sige dig, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har masser af tid, og min tid må gerne gå med det her. Jeg synes, det er spændende, for jeg vil så rigtig gerne tale med dig, nemlig. Jamen det kan man da blive klogere af. Så du mener, André, I er så kloge, at I kan ikke blive klogere? Tak skal du have, André. Det var en rigtig indholdsløs samtale, men hyggeligt alligevel. Okay, held og lykke med det. I lige måde. Hej.